Der er gået 35 minutter. Det bliver kun værre. Kun værre. Jeg skal brække mig og skide og svede og fryse samtidig. Hvad er status? Au. Jeg ser ikke rigtig meget af i det der område. Fuck dig, Morten. Hvad er der galt med dig, Tumle? Det brænder. Put champignon. Champignon. Tag champignonene. Hvorfor? Put på med champignonene. På med nogle champignon. Hvorfor er det ikke godt? Det hjælper ikke noget. Det er meget flot.